Allan Bernhardt. Jeg er 44 år gammel, og den 7. april 2015, der tog jeg kontakt til Pernille Kolkær og Pure Performance Fitness for at forandre min livsstil. Jeg var storforbruger af cola, slik, sødesager, energidrikke, men havde stadigvæk ingen energi. Derfor så besluttede jeg mig for, at der skulle ske noget nyt, og der skulle prøve at se, om jeg kunne via motion kunne give mig mere energi i hverdagen. Så svømmer jeg cykler, jeg løber, jeg styrketræner stadigvæk i Pure Performance Fitness, og jeg dyrker triathlon, og her for nylig var jeg lige på en triathlon træningsweekend, som virkelig flyttede mig og har givet mig nogle gode værktøjer til at komme videre med både cykling og svømning. Jeg er blevet ambassadør for Pure Performance Fitness i Tarm, og hvad indebærer det? Ja, det indebærer, at I kan få lov til at følge mig lidt i min træning, både i fitnesscenteret, men også uden for centeret, i hvordan min kost er, min hverdag er, hvordan jeg får det til at hænge sammen med 2 små børn, familie, travlt arbejde. Så jeg håber, I vil følge lidt mine videoer en gang imellem, min Facebook-opslag, min hjemmeside, triatlet.dk. Det mål, det ligger cirka 2 måneder længere fremme, og det er en halv Ironman i Herning, Billund, hvor jeg forventer at komme væsentligt under 6 timer i tid, hvilket er ganske fortrinligt af en førstegangsudøver. Følg med i mine videofeeds, min Facebook, min hjemmeside, for at se, hvordan en helt almindelig 44-årig dansker får flettet motion ind i en travl hverdag med børn, familie og arbejde. Og også for at forandre sin kost, forandre sine vaner. Jeg håber, I vil være med på den rejse, som ikke slutter foreløbig. I dag er det en cykeltur på 40-50-60 km, lidt afhængig af, hvordan ruten bringer mig hen. Halvvejs skulle jeg gerne møde et eller andet sted, de sælger en sandwich. Jeg er kendt som Mr. Sandwich, så når jeg er på ture, så nyder jeg det lidt og får mig en sandwich på vejen. Dagens cykel, det er min triathlon-cykel, som jeg kan komme ned og ligge ned i vinden, fordi jeg træner meget selv, og vinden er min største modstander, når jeg er på tur. Om det blæser eller ej, så er vinden den, jeg kæmper imod. Så derfor er det om at være så optimal på cyklen som overhovedet muligt, hvis jeg skal have fart på.